Velkommen til Inuit TV. I dag har vi besluttet os for at tage jer med på en tur fra Grønland til Danmark. Kom, nu tager vi på Danmarks ekspedition.
Undskyld, må jeg forstyrre jer to? Hairstyle. Ja, det må det gerne. Du kan godt lige klippe det færdigt, så det ikke er en hakke. Hvad er dit bedste minde fra Grønland? Uha, frisk luft og god vand. Ja. Punktum. Ja, det er dejligt. Så får man en vitamin. I en suppe er nok. Indsprøjtninger. Noget andet? Nej. Jo, horisonten selvfølgelig. Ja. Hvordan ser den ud? Den er hvid. Den er sådan her. Jo, det gør det. Brød. Skal du tobere det? Uha, det er mange år siden, jeg har tobeet. Nå, ja. Okay, jeg starter om 3 sekunder. Jeg vil gerne høre, om I ved noget om Grønland eller grønlændere? Ja, det er skønt. Jeg ved kun, mine børn har været deroppe, og der skulle være meget flot. Meget skønt. Og så se, hvad hedder det? Masser af farve. Grøn, det der grøn. Med hvad røde. Hvad er det, den der på himlen hedder? Ja. Hvad er det, den hedder? Ja, der kommer med forskellige lys på himlen. Hvad er det, den hedder? Ja, oppe i himlen, ikke? Jo. Jamen, den hedder noget bestemt. Nordlys! Ja, nordlyset nemlig. Har de set, og det var meget flot. Meget flot. Det er meget. Okay, vi siger 3, 2, 1, nu. Hej og velkommen til Inuit TV. Vi er i gang med at lave en vokspop. Jeg vil gerne lige høre dig. Hvad hedder du? Så jeg vil gerne vide, kan du fortælle mig noget om Grønland eller grønlændere? Jeg ved ingenting om grønlændere. Jeg kender mange grønlændere. De er svære at blive klog på. Hvad mener du med det? Det var, jeg ved ikke noget. Jeg ved ingenting om grønlændere. Okay. Søde mennesker. Gode sømænd. Forfærdelig arv. Jeg ser mange af mine grønlandske venner har en forfærdelig livshistorie. Der, ikke? Ja. Synes du, det er det tragiske livshistorie? Gode mennesker. Ja. Okay. Meget selvdestruktive. Ja. Men jeg tror, det er smukke mennesker. Ja. Meget gode mennesker. Har du nogensinde været på Grønland? Aldrig. Aldrig? Jeg vil gerne derop. Så du er stærk? Ja. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, vi tager bare en samtale her. Oh my god. Hvad hedder du? Hej, jeg hedder Sunai. Hvor kommer du fra? Jeg er fra Tyrkiet. Tyrkiet. Har du boet mange år i Danmark? Ja. Mange år. Okay. Hvad laver du så til daglig? Jeg er fødsel. Okay. Hvad ved du om Grønland eller grønlændere?
Ja, det... Grønland ligger helt langt. Ja, men jeg ved om Grønland. Det ved jeg dig. Du er fra Grønland. Jeg ved dig. Du ved alt, men ja, siger ingenting. Jeg ved også alt, ja. Grønland også ved alt. Men har du nogle grønlandske venner eller veninder? Eller? Det har jeg dig. Mig? Stort, ja. Men okay, altså... Mange. Hvilket indtryk har grønlændere gjort på dig? Jeg synes, de tæller hurtigt. De er meget, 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 meget hurtigt. Der er gang i dem, og der er hele tiden. Jeg siger dem altid i aktivt. Det er grønlændere. Mm. Hvad, har du nogle af de der fordomme for grønlændere? Ligesom nogle mennesker synes, de drikker for meget, eller? Pølseskæl. Jeg prøver at finde pølseskæl. Nogle gange, men det er alle der. Vi kan godt lide drikke, så drikker vi det bare. Men når de er kolde, jeg tror, de varmer det lidt deroppe i det kolde land, er det ikke? Sådan, når der sneer også, varmer det jo, tror jeg. Ja, sådan om morære. Hvad ved du sådan generelt om Grønland? Om Grønland, hvad ved jeg? Jeg ved, de har rigtig god pels, og der er meget sne og sådan noget. Det har jeg faktisk i billedet af. Udover det, så har jeg, ja. Og når du sådan har set grønlænder i det københavnske bybillede, hvad ser du så? En gang til. Kan vi få det lige? Ja, forfra. Tag godt imod det grønlandske band Disco Bay Blues, som kommer fra Ilulissat, Grønland. Rina, du sag sig mine bio, mine. Du sag Sudan, Kina, sine. Jag singar ungen, pingin mässan pingin. Så kom luktungan ut, alla bungor. Akku tyksian ingin ägen. Yeah.
Grønlandske ord er Ayungi Niarisi. Det betyder, I må have det godt. Og dagush, vi ses. Yeah.